Som du nok kan fornemme bag mig, så har jeg et bord, der er fyldt med tøj og redskaber. Og det er simpelthen fordi, at min mand og jeg, vi tager på en tur Danmark rundt. Og det har jeg selvfølgelig tænkt mig at filme, hvad det er, vi ser, og hvad det er, vi finder af vidunder. Vi har planlagt en 5-dages tur Danmark rundt, og vi tager næsten hele kysten rundt. Så vi starter i vores hjemby, kører op mod Skagen, kører hen mod Aarhus, tager færgen fra Aarhus til Odden på Sjælland, kører til Nordsjælland, kører ned til Sydsjælland, hvor det er, vi skal se Møns Klint. Jeg glæder mig. Og så kører vi ned over Lolland, tager færgen fra Lolland til Langeland, og så kører vi over Fyn, rundt om Sønderjylland, og så op til Ribe, Esbjerg og den vej op tilbage til vores hjemby. Så jeg glæder mig. Jeg skal selvfølgelig have jer med, og jeg har simpelthen pakket alt muligt ekstra udstyr også. Jeg håber, vi ser noget fantastisk natur, så jeg kan få min fotografering i gang igen, fordi jeg synes simpelthen, at det er en perfekt årstid at tage afsted på, og den her uge her, der bliver det solskin alle de dage, vi skal være afsted. Så jeg håber, at I er klar til at følge med, og så er der ikke andet at sige, end at jeg ruller introvideoen, og så er vi taget afsted. Hejsa og velkommen til den her video, eller velkommen tilbage til min kanal. Mit navn er Victoria, og du er landet i Victorias univers. Vi er landet herude ved en bunkerplads. Vi har lige været forbi Nationalpark Thy, og vi fandt ud af, hvor stort området det var. Der var også en lille café, som var enormt fin. Jeg tror, det var sådan et fiskehus. Vi kom også over til noget, som hed Spillemuseum, fordi at det var sådan et hus, som trak skibene ind til land, når det var, de lagde ude i vandet. Men nu på vej hen til Hanstholm, så er vi lige holdt ind, fordi der er en hel masse smukke bunker. Jeg tror, der er 6-7 stykker bare sådan i det her område her. Det er noget lidt vildt terræn, men man overlever. Og især med udsigten. Der er vand lige herovre på den anden side, og så har vi et fyrtårn lige herom bag mig. Så langt er vi kommet indtil videre.
er landet her i Visø, tror jeg det hedder, hvor det er, at der er en masse bunkere, som simpelthen er kommet ud i vandet. De har simpelthen lagt her på stranden, tror vi, og så vandet er simpelthen kommet længere op, så det er, at de har skyllet dem med ud og ned, længere ned i sandet. Derudover så er der faktisk en hel masse tyske surfere, som giver det en chance, og tror, det er sådan noget surferskole, som er i gang. Og så har vi ellers bare nyt dem, der rent faktisk kunne surfe, og simpelthen kom lidt op. Men jeg tror ikke, bølgerne er store nok til, at de sådan rigtig kan få glæde af bølgerne. Men bunkerne, børn render inde i dem, folk de ligger og soler sig. Desværre er der en masse graffiti, men det er der sikkert alligevel på sådan nogle gamle bygninger. Så det er en kæmpe anbefaling, hvis du kommer her omkring, så tag til Visø, fordi at det er smukt. Og heromme bagved, så har vi de her paraglider, som vi så lige før, så vi egentlig bare kom på den anden side af dem. Men turen den går videre, og så lad os se, hvor vi ender. Vi har nu fundet et sted at overnatte, men det har ikke været uden problemer. Det har nemlig været sådan, at det overhovedet ikke er gået som planlagt, og lad mig lige fortælle jer, hvordan at det hele det stod til. Det startede med, at vi besøgte Nationalpark Thy. Meget stort sted faktisk, og ellers så var det var ret øde. Jeg havde troet, der var mere sådan skov og mere natur og mere sådan af den slags. Men det var der ikke. Efter at vi havde været ved Nationalpark Thy, så kørte vi videre til Hanstholm. Og det er
et sted, som er meget kendt for de her bunker, som er lidt over det hele. Og allerede på vejen hen til Hanstholm fandt vi sådan en række bunker ligge på højre side af vejen, hvor det var, at vejen skiller mellem kysten og bunkerne. Så der var et mega flot udsigt, og vi så desværre også en død ræv. Miu. Da vi så kørte videre derfra, så lige pludselig så man paragliders. Altså dem der flyver i faldskærm-agtigt. Og det så magisk ud. Jeg har fået noget sindssygt materiale, både video og billeder, som jeg glæder mig til at kigge på, når jeg kommer hjem. Fordi det tror jeg virkelig spiller. Så det glæder jeg mig til. Og vi brugte faktisk ret lang tid der, tror jeg. Og de kom helt tæt på en, og de sådan fløj hen over hovedet. Der var mange, altså vi snakker, der var sådan 17 stykker eller sådan noget, der bare lagde og bare svævede i den her lune luft. Mega flot. Når vi så kom til Hanstholm, så vi flere bunker. Vi var også forbi sådan et sted, hvor der var udstilling omkring kanoner. Og vi så sådan et sted, hvor det var, at de her kanoner, hvordan de stod i sådan en kæmpe rund cirkel, og hvordan det var bygget op, og hvordan de kunne rotere, og hvor langt de kunne skyde. Altså sådan en lille kanon kunne skyde 21 kilometer. Altså 21 kilometer, det var sådan, og den store kunne skyde nogen 43, tror jeg. Men den lille 21, altså den store var over dobbelt så stor som den lille. Da vi så kom derfra, så kørte vi hen til noget, der hed Bulbjerg, og der så vi de her også bunker, men de var helt ude i vandet. Det er sådan nogle bunker, som vandet har trukket ud, og simpelthen har nærmest druknet dem, så de ligger på sandbunden ude i vandet. Dem, der er længst op, der kan børn rende og lege, men dem, der er ude, kan man slet ikke komme til. Så jeg ventede på, at jeg kunne få nogle fede klip af nogle bølger, der plaskede op af væggene på de der gamle bunkers. Det så helt vildt fedt ud. Dernæst så kørte vi til Rubjerg Knude Fyr, og det var sådan, den bedst mulige måde at beskrive det på, det var et fyrtårn i Danmarks ørken. Altså det var sådan en ørken, det var sådan en kæmpe sandkasse. Og vi fik simpelthen så meget sand på os. Det så sindssygt sejt ud til gengæld, når de sådan kom fra klipperne, fordi fyrtårnet var op på sådan en klippe, og så kunne man se ud over hele vandet. Så når det var, at vinden den kom og fyrede det her sand op, så kom det højt op i luften, og det så vildt godt ud. Men vi kunne også godt komme op i fyrtårnet, hvilket vi så også gjorde. Der var også det her sted, hvor det var, at vi kunne komme hen helt ud på en spids af en klippe, og så hvis man kiggede ned på den ene side, så var der bare, altså langs hele klippen, var der mågereder. Og de lagde bare, og ligesom paragliderne, bare svævede i luften. Og de snakkede simpelthen så meget, og vi var ved at få svaler i hovedet også, fordi at inde i en af bunkerne, så var der svaler, der sådan har bygget rede. Når vi så kørte fra Rubjerg Knude Fyr, så kørte vi til Hjørring. Og det var simpelthen fordi, at nu var tiden til, at vi skulle finde noget mad, og vi var sultne, og vi vidste ikke helt, hvad det var, vi ville have. Men vi skulle i hvert fald have noget aftersun og solcreme, fordi vi er blevet solbrændte. Det tror jeg slet ikke, man er i tvivl om, når man ser mig her. Imens at vi var inde og købte snack også, altså vi har købt snacks. Og vi har også købt saltstænger, og jeg har købt en hel vandmelon, og så har vi købt noget drik. Men imens vi gik derinde i Føtex, så prøvede manden på at finde noget overnatning. Men vi fandt ud af alt i Skagen, fordi vi skulle op af imod Skagen for at se solnedgang, men alt var booket. Der var intet tilbage. Så vi blev nødt til ligesom at finde en plan B, og plan B, det var at ringe til kabinen, hvor jeg sidder nu, i Aalborg, for at høre, om de havde et værelse til os, som vi kunne overnatte i dag. Det havde de heldigvis, så nu har vi lidt lagt Skagen lidt på hylden, men i morgen der kører vi lige lidt nordpå for de ting, som vi så ikke kommer til at se, fordi vi ikke kører fra Skagen af, men vi kører så lidt nordpå for at kunne se dem i morgen, inden vi kører videre ned sydpå. Det var en presset situation lige pludselig ikke at have noget sted at sove, fordi at man ligesom bare håber på, at selvfølgelig er der noget, der er mange steder, og
turisme og alt sådan noget. Så, men aka turisme, der var intet, altså alt var booket. Så nu har vi heldigvis fundet en redningsmand ved kabinen, som har fundet os det her dejlige værelse. Det er køjeseng. Så vi kommer til at sove hver for sig, men der er morgenmad i morgen, og det er jeg glad for. Og så kan vi ellers bare sus videre. I morgen, det bliver sådan en helt anden sag, men det tror jeg bare, jeg venter med at fortælle mere om, når jeg også ved lidt mere om, hvad der skal ske. Så nu vil jeg bare til at skrive noget dagbog, fordi jeg har lovet familien, at de kan følge med på Facebook. Så jeg opdaterer derinde ved dem. Så vi ses bare igen i morgen til en ny dag.